Ja, jeg kan godt nok ikke lige gøre noget ved vejret. Men jeg kan godt se, at I hælder det ud. De har jo egen udgang. Men desværre. Og nu skal vi lige se. De to gamle, hvad er de? 35 og 36, cirka 37 og 38 år efterhånden. Ja, de er nogle gamle gutter. Ja, ja. Det drikker de som regel ikke af, fordi sidste forår var der hoppet en tusse ind, og den har så badet i det. Men jeg skifter det jævnligt, men jeg tror, den hoppede ud, mens døren har været åben, for jeg har ikke set, den har skidt i det længe. Men jeg kunne ikke finde tusen. Den var heller ikke særlig stor den dag, jeg så den. Der drikker de. Og ja. Nå, jeg tror, du var hen efter mad.